kom til at tænke på noget. Jeg har lige Tobias. Jeg skal lige komme op og hjælpe mig. Jeg har lige en hjælper, fordi vi skal være lidt kreative. Det får I så se. Det kan vi begynde at kunne komme om. Det kan vi bare holde andre. Men jeg tænkte, jeg vil starte med at vise jer et billede, som går tilbage til 98. Foråret 98. At nogen her, der kan forestille, hvad der skete i foråret 98 for mig. Jeg blev konfirmeret, eller jeg blev overhørt, som det hed dengang. Og her er et billede, hvor jeg står sammen med min onkel. Er jeg ikke flot? Det er sket lidt siden. Fordi det er jo det, der gør. Der sker noget i vores liv. Hvis du starter med at komme med den grønne plade. Den her tid og den alder, som du står overfor nu, Anne. Det her overgangsting, som vi fejrer i dag, det havde også i gamle dage en større betydning. F.eks. min egen far, han kom ud og arbejde som 14-årig i Hastings Rosforening. Og så arbejdede han så i en kvinder, 66, så havde han jo også været fint sådan. Man skulle jo tage ansvar. Man var ikke barn mere. Man skulle ikke bare lege med. Man skulle bare have det sjovt. Man fik et stort ansvar. I dag så er tiden lidt anderledes. Men stadigvæk, så står du over for rigtig mange døre. Og bare fire døre nu. Nu kommer der fire døre, og det symboliserer også på en eller anden måde de muligheder, som du står over for. For hvad skal du bruge dit liv på, Amalie? Hvad skal man bruge sit liv på? Hvad? Og ikke mindst, hvem skal man bruge sit liv sammen med? De står og kommer til at stå og få rigtig mange forskellige beslutninger. Er det Sigurd? Er det Sebastian? Eller er det Sofus? Er det direktør i DR? Er det pædagog? Er det præst? Er det noget helt fjerde? Vi står for rigtig mange valg. Skal du tage gymnasiet? HF? Skal du HTX? Skal du teknisk? Skal du noget helt andet? Vi står for rigtig mange valg, og det gør man i den her tid. Og du har rigtig, rigtig mange muligheder. Men du har ikke alle muligheder. Det kan være, at der er nogen, der vil komme til at sige eftermiddag, at du har alle livets muligheder. Nej, det er du er også begrænset af den, du er. Altså, hvis du ikke allerede nu var elitesportsmand, så er der nok en stor chance for, at det er den vej, du ender. Hvis du ikke allerede nu elskede at synge over dygtige ting, så er det nok ikke det. Hvis du ikke er kreativ, dygtig til at male, eller lige så kumpel som mig, til at male og tegne, så er det nok ikke den vej. Hvis du havde at afskyde alt, hvad det hedder opmærksomhed, så skulle du måske heller ikke have et job, hvor det risikerede at stå og få noget opmærksomhed. Der er nogle muligheder, som er gode for os, og der er nogle muligheder, som er dårlige for os. Men der er rigtig mange muligheder, som du har i tiden, som kommer. Der er rigtig mange døre, som vi, og som vi i vores liv, kan vælge at gå ind i det. Men jeg tror, at hvis vi skal vælge rigtigt, så er der en dør, som vi skal gå ind af først. Så kommer vi med ind på det. Jeg tror, der er en dør, som er vigtig. Fordi Jesus, han sagde om sig selv, og nu skal jeg bare tænke, at han skal være der, for alle sådan noget ikke for alt for meget nok over det, for selv er det noget. Fordi det er bare sådan. Jeg ved, at der var nogen af jer, der stod og tænkte på det, hvis det var helt skævt. Men Jesus, han sagde, at det tog tid til tak til Gud. Det er ikke klart til Gud. Det er godt at have en nevø, man kan spørge i sidste øjeblik. Jesus, han sagde, at det jeg er døren. Den, der vælger at gå igennem mig, skal blive frelst, og han skal gå ud og finde græsplænen.
ofte, så kan vi have så travlt med vores impuls og med vores idéer og med vores kræfter. Men Jesus han ønsker at være den dør, som gør, at vi ser tingene, vi ser på en lidt anden måde, end vi gjorde før. At det ikke nødvendigvis handler om at blive rig. Ikke nødvendigvis handler om, at vi kan spise. Men at det handler om, at vi hver især skal gå ind af de døre, som Gud vil, at vi skal gå ind af. Jesus han sagde, jeg har døren. Og han gjorde det, der skal til. Han banede en vej, som ikke kom direkte til Gud. Det vil fejre hvert år i påsken, så jeg fejrer mange gange i løbet af året. Men Jesus han banede vejen, og han ønsker, at vi skal komme ud og finde de græsgange. Og nu er græsgange måske lidt svært for os at forholde os til. Men de gode døre, de gode muligheder, de gode steder i vores liv, som det er meningen, at vi skal ud til. De gode steder at leve vores liv, og de gode måder at leve vores liv på. Og det har vi brug for at forstå, at han er døren, som vi først skal gå ind i. Og vi bliver nødt til at se de andre døre, Jesus han sagde også på den her måde, men søg så skidsrige af hans retfærdighed, så skal alt det andet give sig i tilgivet. Men driller han lidt med værdier? Det kan godt være det, det er det, vi gør. Det kan også være det, vi skal være det, det er et kæmpe firma. Og svært for en tusind af mennesker. Men jeg håber kun, at du kommer derhen, hvis det er det, som er Guds Gud for dit liv. Så jeg tror, at Gud han har noget, som han ønsker ved hver især, så gå efter. Gå efter de muligheder, som han har skabt og formet lige nær til os til. Med den personlighed, vi er, med de evner, som vi har. Så skal vi gå efter Gud. Nogle gange, så tror mennesker, at det kan være det der med Gud, og det der med at tro på Gud, jamen det er jo at tage et ekstra trykker på, fordi at, man kan ikke engang selv finde ud af at leve sit liv, siden man har brug for at tro på noget, der er større end et ting. Ja, det kan jeg være ærligt, at jeg kan ikke. Jeg tør ikke at leve, hvis jeg ikke tror på, at der var en, der havde mig, når jeg er tænkt. Men det tror jeg på. Og det gør, at jeg oplever, at så tør jeg også at gå af den vej, som han ligger foran mig. Jesus han sagde, jeg kommer for, at I skal blive virkelig levende. Og vi skal se livet, som vi virkelig er. At vi skal bruge vores talenter og evner, som det er meningen, at vi skal være. At vi lærer os selv at tale sandt og ærligt om livet, om vores talenter og evner, om det, som vi har sagt. Og vi lærer at glæde os og gøre mere af det. Det er ikke noget så trist, når der er nogen, der tror. At det at tro på Gud, det er altid at gøre det, som du er dårlig til, og det, som du ikke kan lide at gøre. Så er der nogen, der tænker om det at tro på Gud, og det at være kristen. At det handler om nærmest at så finde et eller andet, som bare kan lide at lave, og så skal man gøre det i 40 år, fordi det er sådan, man skal gøre. Nej, du skal gøre det, som du er skabt til. Og du skal lade være med at gøre det, som du ikke skal gøre. Du skal være bedre til at tale sandt, og ærligt til hinanden. Nogle gange er der folk, der gør noget i 20, 30, 40 år, som de er elendige til. Men som de ikke tror, der er andre, der kan gøre. Så er der måske ikke engang brug for, at der er nogen, der kærligt tager den om skulderen og siger, ved du hvad? Jeg tror faktisk, at det er det, der er for dig. Det går jeg rigtig meget op i, hvordan det skal gøres. Så bare så hvis der er nogen, der elsker at lege med Facebook, og hvordan vi kan formidle bekendte kirke på Facebook, så er I velkommen til at komme og tage den fra mig, og lige sådan en tid med dem. Det er jo vigtigt til, men jeg synes, det skal gøres. Det kan også være en gang imellem, at der er nogen, der ender med at stille op til X-Factor, som vi kan finde. Det kunne også lige passe af til det. Det kan også være, at der er nogen, der tror, at de skal være professionelle fodboldspillere, men nej, det skal de. De er slet ikke gode nok til. Men det kan også være, at der er nogen, der ikke tror, at de er gode nok til det, men som egentlig er gode nok til det. Og derfor er det så vigtigt, at vi hjælper hinanden. Og at gå efter guldet, Guds guld på vores liv, det er ikke at konkurrere med hinanden eller slå mennesker oven i hovedet. Det er at fuldføre løbet og sætte vores liv til Jesus.
som fuldførte hans blod, så vi kan få lov til at leve vores. Så vi kan få lov til at se livet i lyset af ham. Og når vi går efter guldet, så skal Guds guld få os liv. Så tager vi del i den mission, som vi også er ved at lave, med at være med til at gøre vej til deres liv. Vær med til at sprede kærlighed, som vi kan gøre det. Ikke som alle mulige andre kan gøre det, men som vi kan gøre det. Som vi kan tage del i det. Og det synes jeg er fantastisk. Og det er en mission, som vi kan få lov til at tage. Gribe. Og vi kan få lov til at kæmpe imod uretfærdighed, når vi ser det. Hvad enten vi ser det i vores privat liv, eller vi ser det på arbejdsliv, så vi kan få lov til at stå op for retfærdighed. Stå op for kærlighed. Og øverst siger det til stede i vores liv. Så jeg ved ikke, hvilket der er det stående. Jeg skal have min fedt til dem. Og jeg ved ikke, hvilket der I skal vælge hver især. Jeg er der her i dag for jeres liv. Hvilke dør I skal gå ind i? Hvilke muligheder I skal gå ind i? Og vi kan ikke bestemme over hinanden. Men jeg vil gerne udfordre os alle sammen til i dag at gå efter guldet. Gå efter det liv, som Gud lige nok har skabt dig til. Se de muligheder, som det giver. Og lad os ikke blive blinde af, hvad andre mennesker vil have til. Men gå efter Guds guld for vores liv. Der er tre ting, som kan hjælpe os til det. Vi må have Jesus med. Vi må søge hans rige først. Gå ind ad døren. Lad være med at glemme Bibelen. Lad være med at købe en Bibel, og så sætte den på din hylde, og lad den samle sig. Kig i den, læs i den, lær den. Og hold fast i det første fælde. Så vi har brug for hinanden. Der er ikke nogen af os, som ved alt. Der er ikke nogen af os, som altid står oprejst. Vi har brug for hinanden, og vi har brug for nogen, der engang imellem løfter os op, tager hånd om os, der har omsorg for os. Og vi har brug for nogen, der engang imellem også kan sige, løfter vi tager dig sammen. Vi har brug for hinanden. Og alene, der er mange mennesker, der har fulgt dig, tæt igennem dine leveår. Der er din mor og far, din søster, din onkel og tante og moster og bedsteforældre, hvad du end har. Der er fætter og kusiner, der er venner, der har fulgt dig. De må glæde sig over dig. Nogle gange måske også forsørge over dig. Nogle gange har du drillet dem. Men som er elsker. Og jeg håber, at du i dag vil få lov til at opleve den kærlighed, som er helt særlig. Og jeg vil sige tusind tak for rigtig godt af jer. Og glæder mig, som sagt, til at det får min lille færdemand af at kende. Gud har givet dig og ønsker at give dig gaver i dit liv. Og jeg håber, at det er dit liv, der får lov til at gribe de opgaver og det liv, som han har for dig. Gå ind af hans dør først, så du kan se det rigtige bedre, som du skal gå ind i for dit liv. Derfor vil jeg også afslutte med det, som jeg også har skrevet til dig i kort. Søg så fri og hans forfærdighed, så skal alt gerne at give sig. Lad os bede sammen. Jesus, tak fordi du er den, som er livet. Tak fordi du er den, som kalder os til liv og kalder os til at blive virkelig levende. Og jeg beder dig om, at du må så også gribe det og lære af det guld. Gribe det guld, som du har for hver enkelt af os, der er her. Helligånd, at du må gå din gerne i blandt os. Du er i Jesu navn.